Senere i aften ankommer verdens bedst lønnede fodboldspiller Cristiano Ronaldo til Spanien og til sin nye arbejdsgiver Real Madrid, som har betalt 800 millioner kroner for ham. Og professionel fodbold er jo i det hele taget noget, man forbinder med skyhøje lønninger og et liv i sus og dus. Men det er ikke alle forundt, for også på grønsværen krasser krisen i disse tider. Arbejdsløsheden blandt danske fodboldspillere har faktisk aldrig været højere. Træner Blæsild i gang med forberedelserne. Om lidt kommer en 20-25 arbejdsløse spillere, og lediggang er jo som bekendt roden til alt ondt. Jeg satser da meget på, at det er nogle motiverede folk med i nogenlunde god form. Det bliver også lidt spændende at se, hvor meget de har løbet og hvor meget de har grillet. Umiddelbart ser det jo meget godt ud. De er her da også for at bevise, at de ikke er færdige som professionelle. Velkommen til. Det er en fornøjelse at se så mange af jer her. Den kommende uge skal spillerne overbevise træneren om, at de skal med på det hold, der skal forsvare Danmark til en turnering for netop arbejdsløse spillere. Vi er nogle arbejdsløse gutter her, som kan få en mulighed for at vise sig frem i udlandet, så det er en rigtig fed dag. For udsigterne til job har aldrig været værre. Helt generelt så antallet af fodboldjobs er mindre. Altså der er simpelthen færre stillinger ledige, om man så må sige, i den her branche. Så det er en alvorlig krise også i fodbold. Hvor lang tid kan du holde til ikke at have en klub? Det kan jeg ikke holde til specielt lang tid, også fordi jeg brænder for at komme i gang, så det skal ske hurtigst muligt. Et godt hjem, et godt læs. Tilbage til det med grundformen kontra grillmaden. Nej, det er kun, når det er godt vejr. Men det har der været en del her på det sidste, så det er blevet til let. Men, så det skal lige løbes af, eller hvad? Jamen, det bliver det i dag. Træningen fortsætter ugen ud. Om lidt bevægelse, kom nu. Først torsdag bliver de arbejdsløse spillere udtaget til det klubløse hold. Den her turnering for arbejdsløse fodboldspillere bliver spillet i den kommende weekend i Cannes i Sydfrankrig. Og så skal jeg da lige logge med, at billederne af ham, der har det lige modsat, Cristiano Ronaldo, hans ankomst til Madrid, viser vi i Sporten i aften efter 22.